Your beautiful face is now on YouTube. Hey, Tag den. I'm supposed to be hidden. Du mente til at være dansk. Hvorfor? Du skal være dansker! Hvorfor det? Fordi... Vi laver jo begge sprog på vores middelere på den din. Ja, men det her er måske efter skolevlog. What the fuck er that? Wait, what? Indtil videre er det ikke totalt god. Alex! Okay, hvad så? Følg dig velkommen til YouTube. Hvad er det, vi skal... Hvad skal vi... It's right to do like me, buddy. Jeg tænker bare... Det ligner et eller andet sted sådan, Alex han ser ud som om sådan, nå, vi har bare lige været her et par dage indtil videre, sådan. Vi har bare siddet her. Sådan, jeg stod på tempers, altså han var sådan helt smilet, sådan helt. YouTube. Okay. Han klapper. Ja, det er Alex normalt. Hat. No. Ingen for... Alex. Syng, hvad fanden er det nu? Den der hat. Syng Smiley Cat med din sjovstemme. Ja? Hvorfor? Because what? I'm not famous. But you can be famous if you do it. Fuck no. And then he was in the band fun because that's actually He's like, Smiley Cat, Smiley Cat. That's whatever Smiley Cat does. Oh, fucking hell. Yeah, time to film yourself, goddammit. I will hold the camera. Svært, det seriøst ikke. Fuck. Camera works! Succes? Nu prøv lige at se, hvad du laver. Prøv at vente rundt. Jeg ved godt, hvad jeg laver. Fuck. Jeg tror... Okay, I gotcha. Kom så med, vi skal ud og blokke noget. Blokke noget? Vi er på en efterskole, vi har rettigheder til at lave liv. Så vi skal bare gå rundt og bare filme alting? Gå rundt og filme alting op på YouTube. Famous. Alt på en gang. Alt på en gang? Jesus fucking Christ. I'm gonna look through this when I walk. It's like, fuck those walk. Fuck the ghost hunting. You have to take a picture to see shit. Det her. Hvad fanden er det her? Hvad fanden er det spil her? Hvorfor et spil? Det der... Kan jeg ikke huske. Hey, der er en Arne. Hallo. Tag en Arne på film. For? Vi bruger for en Arne. Okay. Ja, okay. Yeah. Keep walking. Nothing's interesting. It's a goddamn school. Okay. Mad. Ja. Vi skal blokke videre. But we gotta have food on there. Food. Ja. Trees. Snow. Der er folk, der bare... Away. Ikke så? Hvor de folk kænger på. Hvad laver I? Jeg er vlogger. Hvad? Vlogger. Vlog? YouTube-kanal, helt lukket. Smile to the camera, bitch. Det er Rasmus. Rasmus, det er Kasper. Rasmus slår back med dig. Det er det, vi skal have. What? Like, her er også sådan, eller action cam. Er der også? Vent. Løb! Kan jeg bare? Hvorfor løb? Han kommer ikke engang ud for døren. Han kommer ikke engang ud for døren. Han kommer ud for det. Ja, han gør sgu ikke. Jo, han gør. Okay, never mind. Han kommer ikke videre, se. Wow. Vi kommer ind, og vi I'm that smart. I'm gonna stå på ham. Amazing. Hallo. Fuck. Alt muligt. Ja, nej, det er ikke engang så. Alt muligt. Er du sikker på, den højt har fucking startet? Yeah. I know cameras. Okay, What? Vi kan lige gå på bidegang, det er vi egentlig lov til. What? Må vi det nu? Ja, det er jo efter. Er det ikke først efter middagspause? Nej. Men der har vi ikke også haft Vi har haft middagspause. Der har været time, så vi må egentlig gerne gå over. Spy. Det kan vi se derovre i pigernes rum. Zoom tættere på, mennesker. Vi kan zoome ud. Og så kan du faktisk godt få det skarpt. Så det er helt succes. What the fuck? Jeg skal ikke bruge Hyperzoom. Tilbage. Hyperzoom ikke tilladt. Det er det her, hvis du bruger Hyperzoom, så bliver du taget ud. Oh my god. Og så zoomer jeg ind på, og så zoomer jeg zoome igennem væggen. Bare what? Så er det, jeg kan se dig ud på. Det her bliver den bedste YouTube-kanal for mig. Of course it does, because we're just being casual. Wanna play a game? Hey, it's a game about life. Wait, that's not a game, that's life. Fuck you. A game about life is not even a game. Det er tricked us. That's way. I told you we would be talking English too.
So somewhere is people playing with us in a fucking game. Wait, why don't we just play games? We cannot do that too. Yeah. It's a vlogging, gaming, or video channel. Hey, It's a multi-channel. Think about it. fuck you. Parkour. Fedt. Ricki, det hjælper faktisk også at optage, hvor man egentlig hopper hen i stedet for at nede på gulvet. Og prøv at tage billedet udenfor. Det ser fantastisk ud. Wait. Better. Oh my god. Det ligner sådan lidt savanne med de der træer. Come on. Look at the camera. I'm mashing. Det skal ikke råbe. What? Okay. Hvor længe må det vel tage op? Jeg vil nok sige, siden jeg plejer at filme omkring halvtimes videoer, så vil det nok tage omkring 10 minutter. Nu skal I vide, hvad det er. Den har jeg. Jeg kan altid efter dine brødre. Folk er da lige være ved, om du har Crocs på. Crocs are awesome. Nej, det er ikke. Fuck your shoes. Filthy casual. Ja. Lad os se, hvem der vinder. Du får lov til at jogge min, og jeg får lov til at jogge din. Hvem vinder? Nej, det gør du. But these make me faster. But I can still kick you in the ass. You won't make it because I'm too fast. Yeah. Just eat the camera. Come on, just eat it. Just eat it. It's no big deal. Det er smart camera. I don't care. Should I? Du skal ikke have en kamera. Games. Hej. Kig nu, hvad du laver, du løber ind i eller. Games. Det er meningen. Games. Ikke yber zoom. Fucking told you about that. Noget. Hvad laver Alex? Du vil ikke gerne med at geninstallere Steam. Ford 34. Jeg har ingen idé om, hvad der er herinde. Hvad det her film. Det er Jeg skal egentlig også lave LP's af Vegas. Det er Vegas, den der. New Vegas. shit. Jeg kan bare lade være med at bruge skud. Hun tæver dem alle sammen. Your face. I just zoomed in on your face. Alex, talk to me. Don't walk. You're done. Okay, ikke bare sige, det var Okay, you're done episoden. with the camera. I'm tired of it. Var det så ikke It's episoden? annoying to have that thing. Why don't you just flip it Because ikke. Det and put it in your pocket? Then I have to fucking find it again. It's in your pocket. Excusez-moi. Oh, you're not gonna take a piss. No. Yes. Oh, Hvor er jeg heldig, at jeg egentlig fik det fra fucking video. Diarrhea. No, that's my fucking job. This hvor I say no. Jeg gider ikke den her vogn. Det kan kun gå galt. Nå, jeg sætter den på pause, til han egentlig er tilbage. Got it. Where's the toilet? I can feel the score on. It's right up my asshole. Wait. Not expect that shit. He like, he cut that film just like, and looking at me like that second. Yeah. And I'm just, what the fuck? It's just a prop. And just took I need Fucking glad. more candy cane cocaine. Who fucked my mouse while I was gone? Me. Fuck, you, Bjørn. Yes. He just Øh. candy. I'm sorry, but I I tried. want candy too. But you do not have any more candy because I pay him for it. What? At least I Ah, tried my to. arm. I lost my arm. Ah! Shut up. Okay. Nailed it. Yeah. Yeah. Hey, I didn't want this. I didn't sign up for this shit. Nå, men... Thank you. Så vil jeg bare gerne sige rigtig mange tak for det her vlog-episode. Hey, og det var hyggeligt. Jeg kunne ikke lide det. Jeg havde det helt. Nej. Brænd det til jorden. I'm out of here. Fuck this shit. Vi brænder YouTube ned med den der video. Og så snart det der op, så bare... Så folk de var sådan, no! Og så er det ild til skærmen. Bye! Bare sådan, fuck this. Vi ses. Moin!